Oh, hej folkens, vi har et spørgsmål her, som kommer fra rigtig, rigtig mange, og så mange, som jeg ikke rigtig kan skrive navn op. Men det er, skal du have det opkommende GTA 5? Ja, jeg vil sige GTA 4, men GTA 5. Og hvis I ikke ved, at kommer et GTA 5, så er I nok levet under en sten, fordi der har været rigtig meget omtale om det for tiden. Men altså, det regner jeg da med. Det vil være underligt, hvis jeg ikke skaffede det, for altså, jeg har spillet lige siden det originale GTA, Grand Theft Auto. Det her spil har jeg kun nok spillet meget. Det er nok også en af de bedste af dem, efter min mening. Og så har jeg spillet hele vejen op selvfølgelig til GTA 4. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen af dem, jeg ikke har prøvet. Jeg var ikke så vild med 4'eren på i samme måde, som jeg var med de andre. Måske fordi 4'eren føles mindre frit. Men 4'eren var til gengæld... det er nok noget, det jeg har haft allermest sjovt på med på Xbox Live. Der har jeg siddet sammen med nogen jeg kendte, og så sad vi bare der og spillede GTA 3, hvad det hedder, Free Mode, whatever. Så sad vi bare og kørte rundt i byen og bare fucking helt op. Det var helt vildt sjovt, og også stadigvæk noget af det sjoveste, det der fucking, den der, hvad det hedder, det gyngestativ der, hvor du kører op ad det, så flyver du. Anyway, det skal ikke så handle så meget om 4'eren, men det er mere, hey, selve serien er fucking awesome, og hvis det bliver bedre end 4'eren, jamen, så er det jo helt klart det værd. Det eneste, jeg ikke var så vild med 4'eren, altså med hensyn til spillet, det var, at det kørte helvedes til på computer. Og jeg ved ikke, om det faktisk kører bedre nu, siden jeg har fået en ny CPU og grafikkort, og jeg har nok også fået et nyt grafikkort snart igen. Fordi det første gang, jeg faktisk prøvede det, var med en Q6600 og en, jeg tror det var 8800 GT, hvilket selvfølgelig ikke er særlig godt til det. Så jeg er ikke helt sikker på, at den faktisk kører okay godt nu på min computer, men jeg har ikke prøvet det. Så det kunne være, at jeg skulle gøre det på et tidspunkt. Men jeg regner med at købe det hedder det faktisk. Så det ærgerligt er så bare, jeg har ikke tjekket efter, om det kommer til konsol først, og så til PC meget, meget, meget senere, hvilket det sandsynligvis nok gør, hvilket er ret surt. For ja, jeg har ikke lige, min konsol er ikke opdateret. Så ja. Anyway. Jeg tror egentlig, at det var det svar på spørgsmålet. Altså, det er GTA-serien. Det burde være det værd. Det plejer at være fin værdi til pengene. Så ja. Håber du svarer på jeres spørgsmål. Læg en kommentar ned i bunden for jeres spørgsmål. Send mig skid på YouTube. Jeg lægger et videosvar.